Hestehaven eller Hjalsen, så skal I over i et tog, der holder over det her ved parkeringsøen. skal ud op ved den forreste dør, og dem, der skal videre mod Hestehave eller Hjellese, skal over i det forreste tog. Det der foran dig. Kan du gå? Der er åben her. Man kan lukke ud, når det ikke er behov. Hvis I skal videre, så skal I gå ind i det underholdende. Jeg skal til Hestehave. Ja, det skal jeg også.